Fuck, han skal jo lukke resten, skal han? Det er meget sjovt. Han kører sig. Ja. Now drive! Jeg går på taget nu, se hvad der sker. Så gør vi på den her bro. Ja, det er meget sjovt. Nej, ikke ind foran. Helvede idiot. Jeg vil sige, nu står bare det. Altså skal han da næsten have nogle øve? Nej, det ved jeg ikke. Er det sådan en gadekontor? Nej, jeg er hjemme for at se det der. Nå, okay. Jeg ved ikke engang, hvad det er fiser. Nej, hvad så det var det ikke skal. Ja, ja. Nu skal han jo. Kom og se til det arbejde. Nej, Kenneth. Cyborg. Jeg tror måske, det er en billede, der overtager. Han er blevet spanket indtil han bare har vundet en fod. Nej, det er bare dørt. Det er herretungt, det der. Awesome. Awesome.